Det her, det er Tader Mølle. Det der, det er møllen. Og her bag ved mig, der boede mølleren. Og i dag vil jeg tale om den sidste møller, der boede her på gården, her på møllen. Hun hed Marie Hansen. Hun er også kendt som Mølle Marie. Hun døde 4. februar 2003, godt et halvt år efter sin 100-års fødselsdag. Så hvis man regner tilbage, så er hun faktisk født i 1902. Det er lang tid siden. Prøv at forestille dig, hvordan verden eller bare Danmark så ud i 1902. Og så prøv at skrue 100 år frem i tiden. Der er virkelig sket meget i løbet af de 100 år. Både af store begivenheder og små ting. En af tingene, det er altså, at Mølle Marie, hun blev født. Og som 12-årig, så flyttede hende og familien herud på Tader Mølle, da faren han blev møller og landmand her på stedet. Og udover at hun to gange var på Ryslinge Højskole på Fyn, først som elev og senere som stuepige, så har hun faktisk ikke været væk fra møllen i længere tid ad gangen. Hun hjalp forældrene med at drive møllen, da hendes søskende de flyttede hjemmefra. Og da faren han dør, så overtager Mølle Marie faktisk det at drive møllen og landbruget. Hun fik hjælp af en mand, der hed Karl, som var hendes kæl. Og i 52, der køber hun faktisk møllen. Det var noget, hendes far aldrig opnåede. Han drev den bare. Men Mølle Marie, hun køber den altså. Og det er noget af det, der er bemærkelsesværdigt ved Mølle Marie. Hun er interessant på mange måder, men hun var faktisk det, man kalder en foregangsperson. Hun gjorde noget, der var banebrydende for en kvinde i den tid. Hun ejede sin egen mølle, hun ejede sit eget landbrug. Og så var hun selv en del af det hårde arbejde her på gården. Sammen med Karl selvfølgelig. Jeg tror ikke, Mølle Marie hun så sig selv som en foregangsperson. Altså, jeg kan jo ikke vide det. Men jeg tror faktisk, at alt det, hun gjorde, det gjorde hun af kærlighed til møllen og kærlighed til gården. Og det kan man jo egentlig godt forstå. Nu ved jeg godt, det er en grå dag, men min udsigten er jo virkelig, virkelig smuk herude. Prøv at tænke dig at vågne op til det.